vi ikke, Nisse? Vi er nødt til at gennemføre, ikke? Gør vi ikke det? Ja. Så hellere stoppe på den næste, så vi ikke giver op. Men er nødt til at holde. Klar! Jeg må selv køre dig og råbe. Nej, jeg råbte alt, hvad jeg kunne. Sådan der, sådan der. Vi ses på toppen. Du skal først komme lidt op, Det ved jeg ikke. jeg faldt med mig. Tror jeg der. Er det det? Gud, der er der slet ikke se. Der var lige lidt højere op her. Heller ikke mig, heller ikke mere teknisk. Det skal være sødere. Men Nisse, vent lige lidt. Jeg skal lige under den her. Ja, vent lige lidt. Ja, klar. Jo. Ja, mine de er også helt færdige, mand. Vi kan ikke lave noget resten af dagen. Det er med hårdt. Jeg skal slippe. Nå, jeg tager den tilbage, Nisse. Nisse, jeg går tilbage. Bare følg skiltene. Vi ses!
Den der start kunne jeg godt lide. Det var bare stille og roligt. Vi skal højere op endnu. Nise dog. Au, for helvede. Hvorfor er der sådan en klods? Der. Nå, vi ses på toppen. Ikke? Højere op endnu. Jeg kan sgu ikke lave flere. Nej. Jeg kan tage på øjnene igen. Ja. Jeg synes, det er hårdt at klatre på den der. Så bare vent til den her. Ikke endnu. Jeg er klar. Jeg er helt færdig. Jeg kan godt sige, at den der opstigning der. Den er altid med hårdt. Det er den hårdeste opadgående, jeg har prøvet. Du kan godt, Nisse. Jeg hjælper dig med at hive ned. Tænk på, at jeg hæver den ned alene. Det er godt, det er mig, der er håndværkeren, hva'? Er det der? Jeg slipper, Nisse. Jeg håber altså, at den snart er færdig. Jeg kan snart ikke mere. Ja, jeg havde den bare mellem hænderne. Eller foran, der havde den inde med den anden, Nisse. Nej, hvor er det hårdt. Nå. Vi skal vel til det. Hvad så, Nisse? Du kan godt. Kom så, Nisse. Kom så. Bare hold fast. Nå, du holder fast den vej der. Nå, okay. Det tænker jeg slet ikke på. Jeg massede bare på til at være oppe. Og kæft, hvor jeg syr til at ryste helt kroppen. Jeg sveder som et svin. Du skulle høre mig til mig. Jeg var lige ved at Men nogle flotte omgivelser, må man sige. Men hold nu kæft, hvor er det hårdt.
Og det der med, at man skal klatre op hele tiden, det overgår jeg slet ikke. Gå nu væk med dig. Så er det lige ved at være det. Og så der er en dims, du kan holde fat i der. Ja, kom så lige til. Op med dig. Jo, hvad skal jeg gøre? Du er færdig, hva'? Ja, kom fat. Ja, jeg har fat under armene, kom. Ja, og jeg kan ikke engang få fat i din sele. Der. Jeg har fat i det nu. Nå. Så skal jeg så få hætte dig fast derved. Så fat ved. Fat ved. Her, bare her, så der, eller den anden vej rundt, det bestemmer du selv. Ja, der, så sidder du ved. Også den anden. Så hun kan kravle op, fordi så hopper jeg videre, ikke? Så ser det sådan altså det her. Nej, det er ikke bare, jeg er helt færdig. Må jeg lige... Ja. Så er der klar! Kan du lige prøve her? Prøv her. Der er det lige scenen der. Der. Det er noget med at besvime deroppe. Så af. Det er bare over, ikke? Så hvor meget var det mig, der var først? Så prøver at forestille dig, at jeg trækker den der noget alene også. Og kravlede op. Det er også højere af det. Der er noget, der kræver noget vildt. Jeg skal ikke mere, så det her. Det er ikke mig. Jeg synes, jeg har fået adrenalinkick nok. Så. Jeg tror, så er høj. Kravler du op over? Jeg kravler den anden vej rundt, tror jeg. For der var plads til dig. Nå. Den vej. Tak fordi du tog fat i mig. Ja, selv sagt. Selvfølgelig. Jeg gør alt for dig. Nå, jeg skal snart på toilettet, tror jeg, så jeg ikke... Det var nogle ulykker. Nå, vi ses. Nu er det snart slut, det lort her. Ja, vi ses! Vi er meget. Jeres skulle være sværere end vores. Jeg siger, jeres skulle være sværere end vores. Men nu kan vi ikke komme ned, for jeg kan ikke få den der til at give sig. Jamen, jeg kan ikke hive hernede fra. Klar! Tak, Patrick. Op med benene! Op med benene! Var du ved at ryge af? Nej, men jeg sagde det bare. Så det så kravler jeg ned her, ikke? Er vi nede? Ja. Vi skal takke og være lovet. Sagde jeg også.
Der er altså nogle af trinene, der er længere mellem end nogle af de andre. Min ben blev lige reddet af en dukke. Sådan noget lort. Det skal jeg ikke være. Jeg er hernede. Er du optaget? Jeg har optaget hele vejen. Okay. Kæft nogle ture, vi har haft, der Alex hang derude dængende med ud på den der lort der. Nej, jeg skal ikke flere. Jeg er helt smadret i min arm, det kan jeg ikke mere. Jeg ser ikke op med Ja, Nisse. du lige et smok. Skal vi så på kameraet så? Ja. Og vi skal sørge for, at den trækker op, ligesom en sikkerhedssele.